Hvad så? Kører det godt? Det kører fint. Ja, glad for det. Det er spændende. Ja. Ja. Så vi er egentlig første gang, vi er ude og prøve det lige stille her. Så det her, det er faktisk den første tur? Det er faktisk den første tur, ja. Okay. Den første dag, vi er ude og prøve, ja. Hvordan er det? Det er spændende. Det er rigtig spændende. Ja, det er jo så en mærkelig fornemmelse, ikke også? Det er nyt for os alle sammen. Og haft en masse god teori har vi haft indtil nu, ikke også? Og så skal vi så ligesom prøve at få det med her. Hvordan er det? Hvordan er komforten? Er den god? Det er super fint. Man kan glæde sig. Ja, det kan man helt sikkert. Det kan man helt sikkert, ja. Så det er rigtig fint.